Good morning, Vietnam! Sebastian og jeg, vi sidder og retter vores, hvad hedder det, samfundsfagsopgave, og så synger vi lige på ordet mindskning, og det er så det, der står der, mindskning af skamlægger, strækmærker og CO2. Det er CO2 er nummer 4. Vi er fri over for seminariet nu, og jeg skal mødes med Nina nede i byen nu. Og det er bare pisser ned, og det er bare shit. Og så skal jeg ud og have lavet mit kamera her om ikke så længe, fordi at, det er begyndt at falde fra hinanden en lille smule. Og det her smudge, der sidder inde på sensoren, det er ved at være rigtig træt af. Vi er lige kommet hjem. En secret. Det er bare pis regnet, pis regnet. Og nu skal jeg lige sidde og slappe af en time eller to, og skal jeg i gang igen med noget skole. Og så har jeg også lige en redigeringsopgave, som skal laves færdig. Rigeligt at se til, som jeg sagde i går. De her uger her, de næste par uger inden praktikken, der er der en hel masse ting, som skal laves færdig. Fordi vi kommer til at være fuldt beskæftiget med vores praktikforløb ude på en skole. Lige efter det, der er der noget, der hedder praktikrapport, hvor vi ligesom skal lave sådan en opgave over alle de betragtninger og ting, som vi har oplevet i praktikken. Og så bagefter det, så skal vi lave en didaktikopgave. Så kommer eksamen, så kommer der skriveuge, og så kommer der mundtlig eksamen, og så er der sommerferie. Nina. Vi står lige og laver nogle af snacks her, som vi skal have at spise. Hylden her, at den er... Jeg prøver lige en gang til. Det er vores hylde her, den er bare fuldstændig skæv. Den står og balancerer på den her. Den sidder fuldstændig fast, den her solsikkeolie. Prøv at tænke på den dag, det her, det falder ned sådan. Det falder ikke ned. Gør det ikke? Nej, nej. Vi sidder lige og får æble og nødesnacks her. Og så Nina, hun siger, at man lige skal tage sit æble. Og skal man lige dip det ned i det her, hvad er det for noget? Hasselnød? Det er kun hasselnød og meget mørk chokolade. Hasselnød og meget mørk chokolade. Det er en god snack. Mega god snack. Nu skal vi lige se Modern Family og lige sidde og chill lidt. Yes. Yes. Nina, nu rejser jeg mig, altså nu har vi set 4 eller 5. Nu er 6. Går du ud og lave tærte, så er det rigtigt? Ja, jeg går ud og lave tærte. Jeg tror simpelthen, at den her Modern Family-serie her, Nina som min helt nye yndlingsserie at se sammen. Det er simpelthen bare så mega hyggeligt, og så er det bare fucking sjovt også. Hele den der humor, der er med alle familierne, og hvor sådan hysterisk det er, sådan noget, det synes jeg bare er genialt. Nå, men nu skal jeg lige have mig en kop kaffe. Så skal jeg lige i gang med at lave noget edits. Jeg elsker bare det her med at gå ud og lave en dejlig, lækker kop kaffe, når det bare er pisvejr udenfor, det er koldt, det er bare sådan en rigtig hyggemandag. I love that shit. Selv ikke sket meget, så vlogger det, men Nina, hun har bagt en tærte, som vi skal have til delicious dinner. Der er lidt grøntsager, og så tror jeg lige, vi skal se håndbold. Det ser ud som om, at det er rimelig god snart. 6-0, og der er gået 6 minutter eller sådan noget. Hold kæft, mand, det er virkelig en god kamp, det er det. Der har allerede været nogle sindssyge Mikkel Hansen, og så lige en med Landin, hvor han bare sådan løber ud og bare intercepter en bold, så fuldstændig vanvittigt ud. Nå, jeg gider sgu ikke se mere af den der håndboldkamp der, fordi at det er jo som om, at vores danske boys, de bare lige trumler de der fucking islinge der. No problemo. Hvad så, hvad står der? Går det godt? Vi får en med 9 mål. Det What? Er så nice. Mads Mensa og Larsen har lige lavet det sindssygt. Jeg tror, han fløj. Altså, jeg føler, han fløj i 10 minutter. Det er for sindssygt. Og det var det. Den rykkede de satme. Det gjorde det bare. For satan dog, knaldgod. Altså, det er vildt i 60 minutter at have minimum en 5-målsføring. Ja, minimum. Og så Landin og Janne Kahn er bare lige 40% redning af gennemsnit. Ja, det er altså ret godt. Team Family, som I jo ved, så laver jeg jo en helt masse ting ved siden af mit studie. Som de fleste af jer, som har fulgt med længe, ved jo, at jeg læser til lærer, og jeg er photographer, og laver films, og laver YouTube, og alle de her ting her. Og min far, han sendte en super, super spændende artikel til mig med posten. Det er længe siden, at jeg har fået sådan et, i stedet for normalt får man det bare et link på Facebook eller på mail eller sådan noget. Men han har sendt en artikel til mig. Og artiklen den går på følgende. Vejen fra studie til arbejde findes, mens du har travlt med andre ting.
det der er helt vildt ved den her artikel, det er, at jeg kan virkelig, virkelig, virkelig se mig selv i det her. Sådan som mit liv det er lige nu, med studier og alle de her ting her, så lever og ånder jeg jo for at lave de her projekter. Altså det er jo det, som jeg har min helt, helt store passion for, og virkelig, virkelig brænder for. Og der er garanteret rigtig mange af jer, som har fået det her viden med, husk nu at få en uddannelse, det er vigtigt at uddanne sig, det er vigtigt, og I finder ud af, hvad I gerne vil, og og specielt i sådan som folkeskolen er skruet sammen i dag, der er det vigtigere end nogensinde, mener regeringen, at man ved, hvad man vil allerede i 6. klasse. For mig at se, synes jeg jo, det er fuldstændig vanvittigt, at der er sådan en sandsynlig fokus på målrettighed, at man ser de her 12-tals piger, som bare sådan blæser afsted bare fra 12, flyver igennem uddannelsessystemet, direkte fra folkeren ind i gymnasiet, fra gymnasiet, eller HTX, eller fandme jeg, direkte ind på universitetet, ikke? Og så når de er færdig med deres kandidat, så er de 25, boom, videre. Pff. Hun kommer ud på arbejdsmarkedet, hun har fucking gode karakterer, hun har klaret sig vildt godt og har fået en masse til venner og sådan noget her. Men hun har fucking aldrig nogensinde været ude i det virkelige liv. Og nu siger det virkelige liv, det lyder jeg mega gammel. Men faktum er bare, at det her med, at man har nogle ting ved siden af. Og her snakker jeg ikke sport for eksempel. Her snakker jeg det her med, at man har nogle projekter, man har nogle passioner, som kan rykke en. Ja, man kan godt blive håndboldtræner, ja, man kan godt blive fodboldtræner, badmintontræner, fandme jeg. Men det er ikke det her, jeg snakker om. Jeg snakker om den her sådan lyst til sådan at udvikle sig som menneske. Det her med at udfolde sig. Det tager verden, samfundet, ikke højde fra mere. Det skal du bare kunne gøre ved siden af. Der er ikke sådan et sted, hvor du bare kan gå hen og sige, nu gør jeg sådan. Medmindre du virkelig brænder for det, fordi der er så meget tjek. Der er sindssygt meget med sådan noget med test og prøver og gymnasiet, og man skal konstant holdes øje med alt det her. Det her med, at I går på en uddannelse, ja, fint. Fint nok. Det er et sindssygt godt sikkerhedsnet, og vi har nogle af de bedste sikkerhedsnet i hele verden. Det har vi her i Danmark, og det skal man virkelig sætte pris på og nyde, at man kan få 5.400 kroner i SU. Det er fuldstændig vanvittigt, at vi kan det. Der er jo ingen andre lande, der har sådan et vildt system, som vi har. Men udnyt den tid. Lad være med at bare at gøre én ting, fordi at samfundet siger, at I skal gøre én ting. Det er også derfor, jeg synes, det er så fedt sådan et sted som Christiania. Fuck alt det der med, at der bliver solgt stoffer og sådan nogle ting her. Men hele det her med, det er jo selvfølgelig noget lort. Men hele det her sådan subkultur og samfund, det er så vigtigt i sådan en verden, vi lever i lige nu, hvor det hele bare stringent. Vi er jo alle sammen bare nærmest puttet ind, og så skal vi bare være soldater i konkurrencestaten. Og jeg tænker bare, det er så sindssygt ærgerligt, at der ikke er sådan fokus på det her. Der ikke er fokus på, at vi ikke bare skal være sådan nogle fucking mindless drones, som bare går ud i samfundet. Ja, der er en hel masse omkring med entrepreneurship, som jeg snakkede om for nogle uger siden. Hel masse initiativer på HTX og gymnasiet og sådan noget her. Men der er satme godt nok en stor portion af jantelov, som vi virkelig har brug for at skille os af med. Som man rent faktisk tør at bevæge sig ud og gøre noget andet, end mængden gør. Det tror jeg, det er virkelig det her, den her artikel, den handler om. Den handler om det her med, at man finder ud af, hvad man er mega god til ved siden af studiet, det kører. Og det kan man kun finde ud af, hvis man tør at bryde med jantelov, bryde med alle de her sociale normer, hvad folk tænker. Man skal bare have fuld fart, og så bare ud af. Vi er ved at lukke ned fra The Vlog for i dag. Jeg skal ind og edit vlog nu. Vi skal ordentligt sidde i seng. Det kan ikke nemt noget, det her det trækker ud, sådan jeg sidder og redigerer vlog sådan klokken. Jamen, halv lidt om aftenen. Det duer simpelthen ikke. Men Nina har lige en lille request, fordi at hun skal nemlig til en fest. Og hvad er det for en fest, som Nina hun skal til? Den hedder Mod det uendelige univers. Fastelavnsfest på psykologi den årlige fastelavnsfest. Og sidste år, der var det vandtema, og der var vi sådan nogle fantastiske gobler. Og vi havde sådan nogle gennemsigtige paraplyer, hvor vi havde en masse lys, og det var mega fedt. Ja, det var nice. Og hvis I har et godt tema til, hvordan vi kan lave sådan en nem hjemmeløsning af et ud mod det ydre univers, eller hvad det hedder, tema, kostyme. Ja, så skriv det her, eller inde på Reddit. Jeg tror, der er større chance for, at vi ser kommentaren inde på Reddit på videoen. Altså, hver eneste morgen, der bliver vloggen postet inde på Reddit. Så hvis I virkelig vil have, at vi skal læse the comments, så er det derinde, I kan gøre det, fordi det er et meget, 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 meget bedre sted at få sådan en conversation, fordi at tråden, den arbejder sig sådan ned, alt efter, hvor mange der kommenterer og sådan noget. Og så er det også de bedste kommentarer, der bliver upvotet.
Så det er helt klart, gå derind og skriv dig. Stor hjælp. Kæmpe hjælp. Men ja, Nina, vi ses. Vi ses, Team Family. Kan I have det monster nice? Sov godt og alt det der. Jeg skal have købt mig et nyt vlogging-kamera. Selvom jeg ikke har råd til det. We'll be right back.